Fed. Ej, 15 følgere. Hvad? Jeg har 15 follows. Nej, jeg tror, det vil være Dark Zone. Nå, det kunne være, jeg skulle hoppe ind til dem. I stedet for. Hvad så, gutter? Hej Mads. Hvordan går det med dig og dit hejsteri herinde? Jeg blev fandme sur i går. Jeg blev ved med at dø ind i det der Dark Zone der, så lukkede jeg ned. Incoming rød. Det er Men, bare I noget, kan- du skal stå og lave alene. Nej, men jeg kan godt se, I render derinde nu, hvad hedder det. I kan bare invitere til gruppe, hvis kan jeg komme ind til. Du kan få min plads lige om 10 minutter. Alright. Men jeg kan bare komme over til jer, fordi jeg kan se på mappet. Hvor fanden? Okay, ja, hvis jeg kan. I er fandme langt væk. Og så spørgsmålet er også, om vi er på samme server. Ja, det er et godt spørgsmål. Der er en der. Nå, nej, det er til derovre lige meget. Ja, bare spørgsmål. System rebooted. Caution. Entering dark zone. Warning. Your division affiliation has been disavowed. Bare start, mand. Der er fandme... Der er mennesker. Extract 15 sekunder. Og se om jeg kommer over til jer. Oj. Nej, det kan jeg sgu nok ikke. Nej. Incoming. No. Og jeg fik en masse godt af det. Ja, jeg fik mit tag. Ja, var lige. Se. Jeg lyder han på. Det er altså lidt, jeg mangler for at komme op i 4. Eller hvad hedder det, 4-10. Og i 10. Ja. Nu står der gutter her. 2. Der er kun 2. Vi kunne dræbe dem, og så bare bale herfra. Jeg gider ikke hjem. Warning. Sæt mig om Indicate jeg this gider. area is contaminated. Jeg har set Golden og Krumme, de var fandme game, mand. De var vendt rundt, før du sagde noget. Det kan jeg ikke noget til. Jeg var på vej over til Bæk. Ja, også mig. Jeg bare se sådan to blå skikkelser der bag bygningen, der bare sætter kurs tilbage mod Extraction, mens Bæk han bare i modsat retning. Jeg var på vej efter Bæk, fordi at Bæk han har brug for opbakning, der kan jeg se. Helt ærligt, jeg havde skudt ham i foden med shotgunnen. Han gik og humpede efter mig. Ej, så skal jeg jo ikke gå og samle ting op, når jeg skal ud. Now leaving the contaminated area. Helt lagt. Hvor fanden er I? Golden, hvad sker der nede ved dig? Du har næsten ikke noget. Ja.
har taget det hele hernede. En skiderig. Jeg skal bruge HP-ene til det. Jeg er så tæt på at være level 10 med det. Jeg kan åbne nogle af de store kister til. Ja, nå, jeg skal ud, så vi kan få noget bedre gear på. Vi er begge ude. Hvordan ser jeg ammunition? Ja. Nå, Så det fint nok ud. Der er noget, jeg kan skal jeg lande deroppe. Der er et eller andet i nærheden. Ja. Den går helt meget herover. Herovre. Der er noget her. Ej, hvorfor kan man ikke hoppe ud over det her? Det er også godt. Det er cirka fordi jeg har noget der rødt, der blinker. Nej, jeg har lige et Herovre, Bæk. Herovre, Bæk. Jeg er ikke. herovre begge. Ja. Jeg får komme ikke. Lidt her og lidt der. Hvor er det så mange lort? Bare lige se, hvor mange der var. Hvis man ikke derovre nogen vise til før. Nej, den viser stadig rundt. Cirkel derovre. Kom her, kom her. Jeg kan også se, hvem der skyder. Jeg skal bare lige ned. Jeg kan have på mig. Jeg ved det. Nej. Ui. Der sprang jeg, men der er nogen, der giver dem op her. Jeg er på vej, jeg er på vej, jeg er på vej. Jeg er på vej, jeg er på vej. Nej, det er også. Du er en hammer. For helvede, mand. Der er gul her, der er en gul boss her. Ja, pas på golden. Hvor fanden bliver jeg skudt fra? Hvorfra? Der er en sniper på toppen. Ja, en eller anden kommer op på det. Jeg kan ikke se, hvem der står uden for mig. En eller anden set et waypoint, så jeg Det her, det dør på. Port. Indgang. kommer han bare med fucking golfpøl, mand. Må I se? Hele. Hvad var der med det? Ja, så fik vi meget fri. Incoming. Kommer ind med en. Tror jeg noget. Det var flot så. Jeg er blevet level 10 nu. Jeg vil gerne extract inden jeg logger af. Ja.
Og så recon. Det er en, der er optaget. Ja. Og der er mob. Der er højt en lille fjende der. Ja, ja. Så jeg har verdens sygeste shotgun med. Du skal ikke være bekymret på. Det her oversaget jagtgevær. Hvorfor er det lige bare tager vejen op herovre? Jeg undskyld, at jeg ikke så den væk. Det må meget undskyld. Nej, ikke dig. Ja, så er bekymret til det. Det er jeg også. Så er det tid, de her snore op. Warning. You've disavowed a division. This action will mark you as rogue. Vil du godt stoppe os? Nej. Jeg skal ned herfra. Jeg skal overleve. Der er en fremme en herinde. Og så. Vi skal holde øje med ham, ja. Men jeg har sat op, så hvis han laver noget, så... Der er noget pis med dig, så dør du, mand. Vi fik mig løs slipper ham fandme ikke der, men han kaster den for den helikopter der. Der er shotgun pointet direkte i hovedet på ham. Så bruger han mig som skjold. Fucking hell. Og det der er på midten af, der skinner over det hele lige pludselig. Ja, der kommer der også nu. Fuck. Fuck. Jeg finder på mig op. Ja. Jeg er inde oppe på taget med en kølle nu. Få ham ned. Ja, Tak. Extraction 10 sekunder. ej, det er langt det der. Hvad? Ja, jeg får ikke lov til at extract på grund af de to andre, de gik over jo. Ja, jeg er den, der er stået af nu. Jeg skal ikke stå her, når jeg stadig har 7 blå ting på mig. Hvad må du ud? Ja, se. Kom. Ja. Jeg skal herned. Ej, dem skal jeg i gang med.